Hej alle sammen og velkommen til min video nummer 100, mand. Hvad er det der sker? 100 videoer, det er gået så sindssygt stærkt. Altså, jeg er glad for at I har holdt mig oppe. Det er sådan set jer der har gjort det ved at se mine videoer. Og jeg snakker ikke om antallet, det er ikke det der gør det. Fordi I ved godt at jeg har faldet i antallet af visninger. Og det er jo meget logisk, fordi jeg stoppede med at dele mine videoer inde på alle YouTube forums og sådan noget hver dag. De views og de likes og de kommentarer jeg får nu er 100% rigtige. Og det er det jeg er så taknemmelig for. Jeg har dog et spørgsmål, hvem følger mig? Det vil jeg gerne vide. Skriv en kommentar hvis du er en rigtig subscriber på min kanal. For der er mange der siger det som ikke er det, det ved jeg godt. Og jeg har en idé om hvem de fleste af dem er. Det skal ikke være bange for, det ved jeg godt. Og hvem der bare siger de er det, men ikke er det. Og som skriver inde på alle andre store YouTubere at de der største fans og sådan noget. Det er det der hedder falske YouTubere. Eller fans. Men nok om dem. Det skal ikke handle om dem. Det skal handle om jer. Fordi det er jer der har holder mig op. Og det betyder utrolig meget. Jeg er lidt mere indlukket nu. Jeg laver videoer selv. Og så videre og så videre. Og det gør jeg fordi det er meget behageligt. Især med den tid jeg har. Fordi jeg har ikke tid til at lave de videoer mere. Plus jeg skal redigere dem og sådan noget. Jeg laver en gang med montage eller et eller andet, prøver at variere, men jeg kan faktisk rigtig godt lide at lave mine videoer alene. Plus at jeg er for det meste anonym på Skype, jeg er nogle gange med på min Facebook. Og det er bare rart at slippe for alle de der irriterende kommentarer og sådan noget, og beskeder og falske visninger og sådan noget. Det gør det mere autentisk og mere oprigtigt, og det betyder rigtig meget for mig. Så jeg kommer helt klart til at fortsætte med det, altså ja. Men prøv en gang. Jeg håber at folk fremover vil følge mig og støtte mig. Fordi så vil jeg også helt klart fortsætte. Jeg er jo nemmest derude på en bølge. Det vil jeg ikke sige at gøre. Det er jo ikke sådan jeg flyver op jo. Og det har jeg heller ikke lyst til. Jeg kan godt lide at det går lidt langsomt. Fordi så hvis jeg havde 10.000 subscribers i morgen, ville jeg ikke ane hvad jeg skulle gøre. Altså hvad fanden, hvad så ikke? Det ved jeg godt er umuligt på en eller anden måde, men der man laver et eller andet fuldstændig exceptionelt. Men alligevel, det er rart at det ikke går sådan her. Det har det gjort nogle gange. Jeg kan huske mine 500 subs, mand. Jeg nåede kræftet mig ikke at lave noget, fordi pludselig gik det så stærkt. Fordi jeg tror jeg fik et eller andet shout eller sådan noget. Fordi det gik i hvert fald sindssygt stærkt. Pludselig jeg lavede den der video, hvor jeg sad og snakkede om YouTube, og det væltede op med subscribers der. Fordi Brian kommenterede den. Det var rigtigt. Det var derfor. Det var fordi Brian kommenterede den. Så gik det stærkt. Men nok om det. Tusind tak fordi at I følger mig. Jeg siger det mange gange, men det er fordi det betyder noget. Prøv en gang, når jeg sidder og laver en video hver dag, så er det nok også fordi det betyder noget for mig. Bare sidde hjemme med. Hvis jeg laver en video en gang om ugen, og så kommer der en gang om måneden, kommer der 5 på en dag og sådan noget. Det der ujævne bølger der. Det gør jeg ikke. Jeg prøver at køre den sådan varieret, som jeg overhovedet kan. Også med ikke at uploade det samme. Jeg har set nogle YouTubere, som uploader nøjagtigt de samme videoer. Bare for eksempel de 20 episoder det samme. Og det gider jeg sgu ikke. For det første er det røvsygt at så spille det samme spil 20 gange 20 minutter. Det gider jeg godt nok ikke. Og for det andet så er det fedt hele tiden at lave noget nyt. For eksempel udfordringerne. Altså de er ret en gang med mig at tage. Og der er jeg til tænkt på er der overmåden flere. Men der kommer hele tiden nye. Gang imellem kommer der dem jeg slet ikke kan bruge. For dem har enten nogen jeg har taget. Eller så er det de der som jeg har fået 100 gange. Men gang imellem kommer der noget helt nyt. Og det er bare når der gør det så er det tit jeg tager dem faktisk. Fordi jeg kan godt lide at tage dem som ikke er blevet taget før. I stedet for kun at tage alle de der klassiske. Ved du hvad, jeg vil ikke køre den længere ud nu. Jeg vil sige tusind tak fordi du har subscribet, liket og delt og fulgt min kanal. Det er betyder alt. Og så må jeg bare have det godt. Og så håber jeg at vi får en god fremtid sammen, venner. Det betyder rigtig meget for mig. Skriv en kommentar om hvad du synes om min tid på YouTube. Og så vil jeg ikke sige mere. Så vil jeg håbe, at vi ses fremover. Og så må I have det rigtig godt alle sammen. Mener det alle sammen. Så hej alle sammen.